God dag alle sammen. Det er Brisse endnu en gang, og velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. I dag er vi taget et nyt sted hen. Vi er taget til Solrød, som har fået en helt ny kunstgræsbane. Den er lavet for et år siden, så den er splinterny stort set. Den er grøn, den er rigtig flot. Men i dag der har jeg et sindssygt setup med, for i dag der har jeg en Superliga-spiller med, en 100 meter løber med, to futsal-landsholdsspillere. Det bliver fedt. Ham, der spiller Superliga, spiller også U21 fodbold for Danmark. Han skal til EM her snart, så det bliver fedt at se, hvad han kan. Vi skal i gang i nogle udfordringer, og så skal vi også se, om Peter Trikovski, min 100 meter løber, han kan slå en rekord, om han kan løbe hurtigere end Theo Walcott. Det her, det bliver spændende. Lad os komme i gang. Den første mand, der er med i dag, Peter Trikovski. Hvor hurtigt har du løbet 100 meter? 10.95. 10.95. Det er altså meget hurtigt. Det er hurtigere end alle Superliga-spillere. Også Premier League. Der Premier er lige Adama Traoré, jeg skal udfordre en dag. Okay, så du mener kun, der er én fodboldspiller, der rent faktisk skal følge med dig? Ja, det er ham. Det tror jeg også. Det er for, Christian er blevet lidt rådende. Ej, Adama Traoré. Jeg har en lille udfordring til dig, så kan vi finde ud af, om du rent faktisk kan løbe fra en Premier League-spiller. Jeg glæder mig. Det bliver spændende. Så har vi endnu en gang Lukas med. Lukas har været med før. Lukas spiller på det danske futsal-landshold. I kender ham i forvejen, så der kommer ikke så meget introduktion her. Han har været med. Mathias Jensen. Midtbanespiller, FC Nordsjælland. Der er nogen, der siger, at du har måske Superligaens bedste aflevering, halvliggende. Det mener vi i hvert fald. Enig. Hvad mener du selv? Ja, jeg synes også, jeg har en god halvliggende med begge ben. Men om det er Superligaens bedste, det skal jeg ikke selv sige. Ah, det er en ydmyg her. Det er også bedst at være ydmyg der. Men du spiller på U21 landshold også, og skal til EM her til sommer. Ja. Glæder du dig? Ja, jeg glæder mig helt vildt. Jeg har slet ikke været med i nogen af kvalifikationskampene, så jeg var overrasket at komme med, så det er fedt. Når man gør det godt i Superligaen, så bliver man også belønnet. Ja, det er dejligt. Men det er et sindssygt lineup jeg har her. Prøv lige at kigge her. Fodboldlandsholdsspiller Ronaldo. Futsal-landsholdsspiller og en af Danmarks hurtigste 100 meter løber. Det bliver spændende det her. Drenge, skal vi komme i gang med at lave noget? Jo. Jeg tænker, Peter, jeg tager dig med i hånden, og så har jeg lige en udfordring til dig. Det her det bliver altså rigtig spændende. Jeg håber, at de unge de følger med derude, for nu skal de altså se, hvor hurtigt Peter han egentlig kan løbe. Yes. Det bliver spændende. Lukas, har du en telefon? Jeg skal lige låne. Det var lige frem her. Jo, hvor er telefonen? Jo, nej, jeg skulle lige. Hvad skal vi se? Panna. Peter, prøv lige at se med her. Vi har lige sat en video på. Det er en challenge bare at slukke videoen, Lukas. Så Theo Walker, han kan simpelthen løbe herfra. Fra stregen der ned og så tilbage igen på 5.38. På 5.38. Nu er du 100 meter løber, og ja. Nu ved jeg godt, du skal ned og lave en vending. Det er du måske ikke helt vant til, men tror du, du kan slå 5.38? Ja, så jeg tager udfordringen op. Okay, hvis vi nu siger, vi lige giver dig 2-3 forsøg, så får du varmen, og så er du klar. Ja, jeg tager udfordringen nok, og jeg tager nogle støvler på. Så få klædt om, og så ja. lad os bare komme i gang. Yes. Trikovski, 96. Kommende Dortmund-spiller. 2-3 år, så er du der. Ja, jeg starter jo til fodbold til sommer. Og det bliver spændende. Så jeg kommer på landsholdet med Jensen og Lukas en dag. U21 også, kan du nå det? Nej, det kan jeg nok ikke. Det er 21 til sommer. Peter, er du ved at være klar? Ja, det ser godt ud. Du skal løbe herfra. Ned til baglinjen nede. Og tilbage igen. Og så tilbage igen på under 5. 38 sekunder. Det lyder hurtigt, men jeg vil aldrig nej til en udfordring. Jamen skal vi ikke bare komme i gang? Jo, lad os gøre det. Jeg liner op, tager en telefon frem sammen med mine to makker derovre, og så ser vi, om du kan slå den. Yes. Lad os komme i gang. Lad os gøre det. Du får en ring, hvis du ikke kan slå den. Nu! Uff. 94? Ja, Jensen laver den nu. Ej, 5.54. Hvad må sammen? Jeg ved
vidste. Så kan Theo Walker godt pakke sammen. Jeg kan heller ikke være nu. Er du træt? Nej, hvor er det sindssygt. Ja. Du har da kun løbet, det er kun en lille kort spurt. Må jeg se? Det er flot. Sådan i første hug. Det er flot. Hvorfor første hug? Vi lige have tiden igen. Jeg må se. 5.31. Så var det Walker løb 5.38. Og Billy Wingrove 5.35. Walker. Ja, det. Ja, det var rigtig hurtigt, det der. Peter, det gik jo fremragende. Ja. 5, var det 31? 5.31? 5.31, ja. Det er godt nok hurtigt. Det er selvfølgelig kun lige, du har slået den, men du har simpelthen løbet fra en Premier League-spiller her. Ja, det er ikke dårligt. En af dem, man måske mener, en af de hurtigste i Premier League nogensinde. Jeg ved ikke, om han er så hurtig mere, som han måske har været engang. Ikke mere, men jeg ved ikke, hvornår videoen blev lavet med Walcott. Det ved jeg heller ikke, men uanset hvad, så er det godt gået. Ja. Men jeg har en lille udfordring mere til dig. Ja. Der er en masse unge heromme i baggrunden. Hvis jeg går hen og spørger dem, om de ikke har lyst til at løbe om kap med dig. De får lige et lille forspring, og skal vi se, om du kan hente dem. Så folk virkelig kan se, hvor hurtigt du egentlig er. Ja. Altså en ting er at løbe fra det lille felt til. Og Walcott, det er lige meget. Det er lige meget at løbe fra Walcott. Men for at se, hvor hurtigt du egentlig er, så kunne det være fedt at se, hvis du kunne løbe fra dem. Det kan også være, du taber. Det må vi se. Ja, jeg tager udfordringer. De får et lille forspring. Jeg går hen og hører dem af. Ja. Lad os komme i gang. Ja. Peter, vi skal have gang i en lille udfordring her. Ja. Det er nogle gode drenge, det her. Fem drenge lined op her. De kommer til at få et lille forspring i forhold til dig. Ja. Men du skal løbe helt ned til baglinjen. Det er en helt elvemandsbane, vi skal løbe her. Ja. Skal du se, om du kan nå at hente de drenge der. Altså, hvad er der? 10? Hvor langt et forspring har de? 11 meter? Jeg ved ikke. Hvor langt er der så sådan et 10 meter? Det er også lige meget, ved du. Vi skal bare se, om du ikke kan nå derned. Drenge, er I klar? Ja. Perfekt. Så er vi klar. Så er starten sat i gang. Der er en, der er lidt hurtigere end de andre. Det bliver en kamp det her. Det bliver en kamp! Der kommer han! Ej! Kom igen, drenge. Ah, der er sæbe med. Der er godt nok en af jer, der er hurtig. Ja, han er hurtigere her. Ja. Det er flot løbet. Var den hård, Peter? Godt, dreng. I for sig. Har I frikvarter? Nej, det skal være på tur, men lige det regnede skyld kom sted. Ja, okay. Den var hård. Nej, jeg kan ikke løbe mere nu. Jeg er helt færdig. Det er stærkt. Godt løb, Peter. Nå, Peter, du fik virkelig vist, hvor hurtigt du egentlig kan løbe. Mm. Men ham, den ene gutteren der, han var altså okay hurtig. Ja, han var rigtig hurtig. Det var flot. Det var godt, de ikke startede lidt længere tilbage. Ja, eller I måske skulle løbe lidt kortere, så kunne det være, han havde en chance. Men du tog ham. Det var flot. Jeg fik ham, men respekt. Han var hurtig. Det var godt gået. Drenge, jeg har en udfordring til jer to. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre, om I kunne have lyst til at være med i en video her, hvor vi udfordrer hinanden. Det vil sige, at vi har fodboldspilleren herovre, vi har futsalspilleren herovre. Vi har gjort det før med et brødrepar, men nu er det simpelthen en Superliga-spiller mod en futsal-landsholdsspiller. Er I friske på det? Og nu vi står oppe ved midten her. Tror I vil kunne ramme overlæggeren fra midten af? Jeg har jo gjort det før, så Lukas har gjort det før. Det kan I se på Instagram. Det kan I se på Instagram. Jeg har lige prøvet, tror jeg. Men det bliver spændende. Må ikke, vi kan? Men Jens, jeg ved, du er god til at lægge afleveringer, så det burde ikke være et problem at få den af. Det burde ikke. Men skal vi ikke komme i gang? Hvis bolden bliver liggende på længen. Bolden bliver liggende på midten her. Og så sten, saks, papir, men nu starter, og så går vi egentlig bare i gang. Den, der først rammer, vinder. Lad os komme i gang. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Nej! Ja, Jensen vælger. Så starter Lukas. Okay, jeg starter. Nå. Der skal være en fordel lige at vinde, ikke? Nå. Lukas, så må du bare ramme i første. Må det ikke? Kom så. Har du skrevet? Ej, hvor er det skidt! Millimeter. Ej. Jeg hader at starte. Jeg skal aldrig starte igen. Så udfordringen. Slut. Det kan ikke være så svært. Nej, det tror jeg heller ikke. Vis lige Lukas, hvordan det skal gøres. Det var til gengæld en millimeter. Støvner lidt ødelagt. Lille smule. Så må du have det her, det her skal ramme den, ikke? Så må du også tage nogle andre støvler på. Ja, det er rigtigt. Den er god, den der. Nøj, løber jeg over.
Oj. Det der, det duer ikke. Skal han på? Ja, han kan ikke uden cap. Du kan låne min, Lukas. Jeg rammer i første forsøg. Ja, så er det også grimt. Så, bare sæt den dernede. Lukas, nu har du fået cappen på. Gør den en stor forskel? Ja, jeg tror, det gør det. Er det fint, du får solen i øjnene, eller hvad? Det er fordi, jeg har lavet mange gode ting i den. Du. Så, må vi se, hvad cappen den kan. Det er bedre nu. Du kunne have den i hvert fald derovre. Den var okay far på. Nå, drenge, I har ikke ramt endnu. Hvad siger I selv til det? Er der for langt derinde, eller er der vind, eller hvad? Hvad sker der? Er det bare rent ud? Vi er også uheldige mange gange. Vi har mange gode forsøg, så det handler også om held, tænker jeg. Tror også, der er en lille smule vind også, ikke? Ja, en lille smule vind, men det skal ikke. Men det er mere sidevind, ikke? Det er ikke så meget modvind eller medvind. Jo, der er lidt sidevind mod højre, så... I skal sparke lidt til venstre. Hvad, Peter skal stå lidt ved siden af mig, så kan jeg høre ham. Okay, det siger vi til ham. Peter, bare bliv stående der, hvor du er. Vi går i gang med anden fase. Jamen, så vi skal have en vinder her. I kan ikke... Lukas har taget skoene af. Jeg ved ikke, hvad det er, han er gang i. Han er... Ja. Så, du har simpelthen sparket i strømpe. Ja. Sokker. Tror du, det er bedre? Nej, det tror jeg ikke, det er. Men jo, måske. Ja, så se. Det er meget imponerende, hvis du rammer nu. Hvad? Jensen, han laver... Ej, det er også flabet. Ej, det er flabet. Det er rigtig flabet, det der. Kom så, Lukas. Kom nu. Bare bare feet. You can do that. Believe in yourself. Du skulle næsten stå i bare mave eller hele også, nu du er i gang med at sætte ting af. Kasketten af eller hele? Ej, hvad laver du? Jamen, jeg glider over så. Skal du også tage huden af? Kom nu! Jeg glider dig med i sokker! Spark nu bare for fanden, mand! Okay. Jeg har ikke hele dagen. Altså, ikke Walker-tempo i hvert fald. Nej. Eller Peter Tarkovsky. Det gør for ondt. Fuck, det gør ondt, mand! Ja. Så kommer der en spurt. Endelig, mand! Nej! Hvad er det? Hoppa! Sindssygt, mand. Jeg lige ved, så jo. Endelig, mand! Fortryder du ikke, du tog skoene af nu? Var det første forsøg? Det er tredje, ja. Lukas, du får lige et... selvom du rammer nu, så kan du ikke få uregjort, men du startede. Men lad os se, hvad du kan med dit bars her. Rammer nu, så vinder du, vil jeg næsten sige. Okay, det kan vi godt. Hvis Jensen melder den, rammer han nu, så vinder han. Bars her. Okay. På en våd bane. På en våd bane. Du kom så. Det havde været flot. Visse. Gør det ikke ondt i tæerne? Det gør lidt ondt. Jeg er sgu nok nødt til at tage det her på igen. Nå, men Superliga-spilleren tager første runde. Lukas, så, du har selv sagt ja til at være med i dag. Hvorfor i alverden kommer du så med sådan nogle støvler? Hvorfor er det, du ikke har de samme? Og sparer du ikke nydelse? Altså, ja. Fuldtidsspiller har ikke noget rundt at tale til fodbold. Lad mig sige det sådan. Bare sparke med tæer. Men lad os komme i gang med næste. Skal vi tage den næste? Lad os komme i gang med næste. Tænker. 1-0 til Jensen. Og Lukas. Tillykke med det. God kamp. Nå, Lukas, bagud 1-0. Jensen, han tager første duel. Han er skarp i dag. Hvad siger du til det? Du havde problemer med støvlerne, og du skulle have strømperne af, og jeg ved ikke hvad. Jeg måtte lige bare tage. Ej, altså, Jensen er skarp i dag. Han er også lige gået på sommerferie. Så du mener det, der gør det? Du er manden. Men du har fået skoene på igen. Yes. Og er du klar til anden runde? Det skulle jeg gerne være. Jeg har allerede gjort klar til jer. I skal stå og sparke hernede. I må gerne stå på linjen. I må også stå bag den. I må bare ikke gå over linjen. Så skal I simpelthen skrue den ind. Men det I ikke kan se, som I måske kan se nu, det er, at der er et lille mål inde i målet. Så det vil sige, I skal ikke bare skrue den ind i det store mål. I skal simpelthen have den ind i det lille mål. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Det ser meget svært ud, men er I friske på det? Ja, vi selvfølgelig. Den, der først skyder den ind, vinder. Yes. Og sådan er det. Lukas, hvis du taber nu, så har du tabt duellen.
Sådan er det. Man har dårlige dage, og man har gode dage. Ja, men sten, saks, papir, når du starter, så går vi i gang. Sten, saks, papir. Lukas vælger. Jensen starter den her gang. Og det er bare til et, ikke? Eller? Det gælder bare om at skyde den ind. Ja. Oj. Lukas, han går efter at få den direkte ind. Oj. Nej. Der er stolpe igen. Ej, det er stærkt. Abu Mianga Christi. Nå, men Lukas har vel et forsøg nu, har han ikke det? Til at... Jo, det er rigtigt. Du startede. Han vandt, du har et forsøg, Lukas. Og du startede med at sparke, ikke? En god bold. Jo, lige så Lukas, Lukas, du har et skud endnu. Og Jensen, du kan lige hente din egen bold. Det vil jeg gøre. Hvor lå den ind? Ej, bare lige for at være sikker. Den er gået ind. Den er inde. Perfekt. Den er klaret. Nå, Lukas... Det var en i midtelang kamp, ikke? Vi bliver bare herinde, Maja og Jensen, så lad os få den ind. Vent lige. Jeg stiller mig her og henter den. Ui! Det var fucking tæt på, mand. Men Lukas! Det var ikke tæt nok. Lukas, det ser meget, meget sort ud. Du er bagud 2-0 nu. Jensen, du har... rent faktisk vundet, men skal vi ikke give Lukas en chance for ligesom at reducere? Det synes jeg. Det synes jeg. Han skal have lov til. Så jeg har endnu en udfordring klar. I kommer til at stå hernede, hvor I står nu. I må ikke gå ud over stregen her. Og I ved begge to, hvor midterlinjen er deroppe. Jeg kommer til at gå op til midterlinjen. Så skal I simpelthen bare trille den op. Det er ligesom sådan et spil petang, hvor det gælder om at komme tættest på midterlinjen. Den, der kommer tættest på, vinder. Spiller bedst af 5. Vinder man 3 gange, så har man vundet duellen. Er I klar på det? Ja, det er vi. Så Lukas, du kan reducere til 2-1 nu. Du kan desværre ikke vinde, men det er vel bedre at tabe 2-1 end 3-0. Der er mange til en anden gang. Men det er også bedre at vinde 3-0 end 2-1, ikke? Det er rigtigt. Det bliver spændende. Peter, hvem er din favorit? Jeg har nok skyde på Jensen. Han er i god form lige nu. Lukas, alle odds er imod dig. lad os komme i gang. Sten, saks, papir. Hvem der starter? Så kører vi. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Nej, okay, så starter jeg. Lukas starter. Okay, jeg går op til midten. Den er skæv, den der. Ja, den er ikke god. Men den er ikke dårlig. Den er ikke... Den er altså ikke helt skidt. Så er det Jensen. Ej! 1-0 til Jensen! Den er lige ved at skrue ind! Det er sgu højt, det går ind. Hvad siger du? Står der 1-0 til Jensen? 1-0 til Mathias Jensen. 21 landsholdsspiller. Og FC Nordsjælland Superliga-spiller. Ja, men jeg er bare med. Klipper du bare ud, ikke? Men det går den her vej. Det går mere hen på den grund. Se. Ja, den drejer lige der. Det er meget godt! Er du imponeret? Ja, jeg er meget imponeret. Kom lige, Lukas! Slå den væk! Ja, hen og skyd den væk! Skyd den væk! Anlæg det! Ja, det kommer ind. Det kommer ind, bare vent. Ej, Lukas! 2-0! Du skyder alt for hårdt, mand! Starten kan han ikke engang sparke ind til overlæger, nu kan han ikke engang få noget hen. Det er en dårlig dag. Vil du sparke ham for langt? Han har fået mig kram. Nå, Jensen! Arh, det er også køligt, han tager den med venstre. Ej, med venstre! Et skruer! 3-0! Jeg havde håbet, vi skulle ud i en...
en 2 og 2, og så til... Ja, så er man en 3-2, men Lukas, det er ikke hans dag i dag. Det må vi bare kende. Den, ja. Lukas, jamen du er tabt! Lukas, du taber simpelthen 3-0. Det er ikke galt. Det er ikke tit, du taber her på kanalen. Nej. Og især ikke 3-0. Det kan du ikke være helt tilfreds med. Nej. Skidt dag på kontoret. Man har gode dage, man har dårlige dage. Eller hvad siger du, Jensen? Ja, det må man sige, det var en dårlig dag. Men jeg har en lille ekstra udfordring til jer. Eller det er ikke en udfordring som sådan, men Lukas, jeg vil simpelthen give dig chancen for at komme til at shine i den her video. For at komme til at se rigtig god ud. Tak. Jeg ved, I begge to er gode til at lave afleveringer. Så hvis nu I laver nogle afleveringer til hinanden og prøver at tæmpe dem på alle mulige fede måder, så kan du i hvert fald komme til at se god ud. Det synes jeg er en god idé. Skal vi se? Det kan også være, du kommer til at se endnu ringere ud. Det får vi at se. Men, I dag der kan alt ske. Der kan alt dårligt ske. Ej, lad os prøve det. Er I klar på det? Lad os gøre det. Den ene stiller sig over på den anden side. Den anden bliver stående her. Så går vi bare i gang. Du løber. Ja, perfekt. Jeg starter. Og sæt det spark efter overlægget. Det gik ikke så godt. God bold. Godt taget ned. Superliga-spiller laver tricks. Det er ikke tit, man siger det. God bold. Okay, den kan jeg så ikke sige nu. Ej, Lukas. Bare blive stående, Mathias. Hej. Det er lige meget, om den ikke ligger godt. Det ligger godt. Hej. Fedt. Man kan også se, du er hurtig. Du var hurtig ud af billedet der. Ja, jeg sidder lige over rundt, tak. Lige for Kristi. Tak. Og så tilbage med den. Ej, jeg blev det for meget, ikke, Peter? Okay. Sig lige se, om det blev for meget. Det gik for langsomt, kunne jeg se. Jeg mangler hurtighed i benene. Det træner vi efter. Eksplosivitet. Og benzin, det dufter godt. Godt tændet. Og tilbage med igen. God bold. Hvad kan du, Jensen? Nej. Så er det fint ud. Hvad gør han med den? Ej, er det flot. Drenge, det var det. Lukas, 3-0 nederlag. Sådan er det. Nogle gange. Og Peter, du løb simpelthen for walkout. Det kan være, vi en dag skal have dig og walkout op ved siden af hinanden, og så skal I bare løbe sammen. Ja, vi må lige til. Skal vi skrive til ham? Lad os prøve at skrive til ham. Hvorfor ikke? Nej, det er ikke sikkert, vi får hul igennem, men... Vi får fat i Bender, som får fat i ham. Også bare løb mod Bender. Ja, løb mod Bender.
Nå, jamen tak fordi I så med. Det var super. Vi håber selvfølgelig, I kunne lide videoen derude. Husk selvfølgelig at abonnere til min YouTube-kanal, hvis I vil se mange flere skills. Måske mere med de her drenge. Der er i hvert fald nogle af dem, der kommer med igen. I kan selvfølgelig også gå ind og følge de drenge inde på Instagram. I stedet for at jeg skriver alle navnene her, så kan I gå ned i beskrivelsen. Så skal jeg nok lægge et lille link til deres Instagram-profiler. Så kan I gå ind og følge dem og se, hvad de går og laver. Og drenge, tak fordi I gad med. I får lige en knuckle her alle sammen. Selv tak. Fornøjelse. Så ses vi bare i næste video. Ciao, ciao. Adios. Adios, bye then.